okay, så slår I fandme lige lyttelapperne ud her, og det gælder specielt alle jer drengerøver, der render rundt og tror, jeg er noget. Asbjørn har en historie at fortælle her. Goddag, de ville ønske, de var en bitte smule større, og de ville ønske, de var i 240. De ville ønske, de havde lidt større bøffer. Ikke noget, I skal lege med derhjemme, da. Fyffer, pyffer. Der er så mange ubehagelige knejder, der render rundt og tror, de er nogle store, farlige typer. Men jeg ved, at der kun findes en, og det er mig, Asbjørn. Jeg er den eneste, der rigtig ved, hvad de vil sige at være stor. Yeah! Og kommer der en op til mig med en holdning, så får han bare en ordentlig body slam. Og så en på bøtten. Sådan skal han nemlig være. Yeah! De vil ønske, de var en bitte smule større. De vil ønske, de var i 240. De vil ønske, de havde nogle lidt større bøffer. Ikke noget, I skal lege med derhjemme, da. Føffer, pøffer. Jeg får en masse brev fra små søde piger, ikke ubehageligt, som ser mig hver gang jeg kommenterer WCW Championships i Las Vegas. Og de er helt ude med min udseende, men jeg svarer som regel, at det kun skal bryde deres hoveder med at komme så hurtigt de kan ud til min træningscenter. Så får de en ordentlig omgang i ringen med Asbjørn. Sådan skal jeg nemlig være. Yeah! Og de vil ønske, de var en bitte smule større. Og de vil ønske, de vejer 240. De vil ønske, de havde lidt større bøffer. Ikke noget, I skal lege med derhjemme, da. Fyffer, pyffer. Ah, der er nu ikke nogen som Asbjørn, og ikke engang de der amerikanske wrestlere. Og der slet ikke ham der Hulk Hogan, en farlig type. Han tror vist, han er mig, men der er kun én. Jeg kan tæske hvem som helst, jeg kan tale som en rigtig svin. Jeg kan vise alle piger, der kan være en rigtig gris. Sådan skal jeg nemlig være. Yeah! De vil ønske, de var en bitte smule større. De vil ønske, de var i 240. De vil ønske, de havde noget lidt større bøffer. Ikke noget, jeg skal lege med derhjemme, da. Føffer, føffer. De vil ønske. De vil ønske. Ja, de visser. De vil ønske. Men der er kun én, og det er mig, Asbjørn.